mod Mandes hoved. Og den er færdig. Sådan. Er en solsikke længere end Mandes og Silje? Den er længere. Der skal en lille bitte baby til. Der kunne vi godt lige have brugt en af dem fra vuggestuen nu, hva'? En lille bitte en. Hvis nu vi legede, at du var der, Carla, at du blev mål herhenne. Nu skal du ikke ned og ligge på det her lidt mudder. Hvor meget af Carla? Tror jeg, det var en sådan halv Carla, der kunne være der? Eller, ja, cirka en halv. To et halvt barn. Kunne det være? Så kan vi lige prøve at få Ronja og Carla til at måle jer. Måle solsikken, hvor den er. Lige se, hvor mange solsikker. Er der nogen, der ved, hvor meget det her er? Det er 2 meter. Så hvis vi tager den herhen, hvor solsikken starter, kan du holde øje med det, Carla? Hvor solsikken starter? Jeg siger, at det er 2 meter. Kom herned, Carla, og se, hvor solsikken starter. Har du styr på det? Vi starter der. Og Ronja, du ser, at den slutter der, den her. Så lægger jeg pinden her. Trækker i tommestokken op til, hvor solsikken slutter. Hvad? Hvorfor skal vi på at lægge? Og kan du læse det her tal? 8, 0.